God aften. God lørdag aften. Klokken er ikke så mange, der er så nærmest så på vej i seng, der er så lige en lille tidligt. Klokken er halv ni. Men jeg tænkte på, at jeg har købt noget mere lineært papir. Jeg skal videre med det der projekt her om snart, med at læse alle de der PDF-dokumenter op om computerchips og sådan noget. Det er ikke noget, jeg har opgivet. De ligger her, alle listerne her. Så men jeg var løbet tør for papir, så jeg fik købt nogle masse CPU'er, processer. Fik købt en masse af dem, men jeg mangler at dele dem op. De skal jo deles op i hvilken socket, hvilken slot de passer til. Så de bliver nok lidt kedelige i video, tror jeg. Så må man jo lade være med at se dem. Nej, jeg skal finde ud af, hvilken socket de passer til. Så jeg skal skrive alle de der CPU'er, skal jeg skrive ned. Jeg kan godt sådan huske hovedet, at Pentium kommer før Dual Core 2 og sådan noget, og så kommer de der Intel Core første generation op til 12. generation. Sådan nogle ting kan jeg godt huske. Og Pentium og sådan noget. Men de skal deles op i sockets. Jesper, der er ikke andet for mig at pille dem frem her. Det er så den tomme poser af den her. Og det er nogle gamle. Nej, jeg tror så, at dem der jeg kunne finde ud af, hvad for nogle. Det er til mobilprocessor. Dem som ser mærkeligt ud. Det er min gamle AMD der her. Det er den der gamle 8486. Nej, de her som ser mærkeligt ud, det er CPU'er til mobilcomputer, laptops. Jeg tror det er laptop CPU'er. Det er dem der. Men jeg kan ikke sådan, jeg kan ikke lige læse hvad det er for noget. Jeg kan lige lægge den her. Nej, vi skal bruge de kasser der, hvor der ikke er. Altså, det er kun Intel CPU'erne her. Og jeg har sådan en liste, der hedder List of Intel Processors PDF. Det er sådan en, jeg bruger der. Så jeg skal først lige lave noget papir, hvor der står. Jeg bruger det her håndklæde. Jeg skal lige frem og tilbage en masse gange, fordi jeg skal lige gøre det her klar her. Jeg har også noget Lego, jeg er ikke færdig. Jeg gider ikke at flytte det. Jeg ved ikke, hvor jeg skal flytte det herhen. De må så ikke falde på gulvet, det her. Så det var så der, måske mit kamera skal stå. Jeg må lige lægge det her. Nej, for mit kamera skal stå her. Så må ligge, må ikke tabe den her. Fordi så er der 300 Lego-klods over hele gulvet. Så lad os lægge dem herind så. Og så skal jeg lige bruge nogle minutter til at gøre mig klar, så jeg kan komme til. Jeg har ikke sådan noget rigtigt, jeg mangler et bord. Men jeg får ryddet alt det der nu. Så jeg har et halvt bord cirka her. Jeg får ryddet det der med kamera, så vi står her for sig. Nej, det er jo sådan nogle CPU'er. Jeg skal ikke bare ligge, de skal ligge oven på et eller andet her. Der er sådan nogle, på nogle af dem er der sådan nogle metaldippedutter bagpå. Jeg skal også bruge den her, gemme den her sort svampeagtigt. Om jeg skal bruge den, det ved jeg ikke, men nu ligger den der. Nej, så var der en kasse, jeg delte op i Pentium. Pentium CPU'er der. Nej, det er så AMD. Lad os starte med de der Intel. Så de skal sådan set også skrives op, hvad det er for nogle. Nej, der står LGA 1155. Skal ikke lige bruge dem lige nu.
det er LGA 1150, de har delt op. Og det, dem skal jeg også have fat i igen, og det er så, det er så kun Pentium. Så kan starte med noget af det, og få skrevet noget op, jo. Det kan ikke ligge der, fordi jeg skal også have plads til at skrive. Så det er de der, de er delt op i sockets. Det er så min, det er den der, så ligger der AMD, det der de så er for store, kan ikke være hernede. Og det er så AMD, så lad os bare lige lægge den der. Lad os bare lægge dem op i igen, vi skal ikke bruge dem lige nu. Jeg tror ikke, de lå sådan der. Så jeg skal se bare, jeg skal skrive dem op i hvert fald. Så er det lige, jeg ved ikke, hvordan jeg vil gøre, jeg har gjort det før. Så nu har jeg købt papir. Jeg har købt mere papir. Nej, det er der Pentium. Jeg skal nok filme. Det er bare hurtigere, jeg lige gør det. Jeg skal bruge begge hænder, så jeg ikke sidder med kameraet. Jeg kan ikke åbne sådan noget med en hånd. Jeg skal bruge en kuglepen. Nej, det er det Intel Pentium alle sammen her. Men der, de bliver altså stadig glade. Det er nemmere, jeg lige så at gøre det, fordi de skal først vendes sådan, at jeg kan læse teksten. Så vil jeg prøve at lige sådan grovsortere dem. De ligger i poser. Men jeg skal lige finde ud af, hvilken socket de er til sådan. Så skal jeg også skrive dem op på papir her. Vi fjerner den der. Den der Pentium ned, den der åbne her også. Få så meget af det der væk, så der ikke ligger så meget der. Det er 20. Så skal jeg finde ud af nogle runder, der ikke følger der. Det kan godt være, det er svært at læse, for nogle af dem er så gamle. Nå, det er en Pentium 4 fra 2001, tror jeg står. Det er så en af de gamle her. Det er også en Pentium 4, den er fra 2004. Altså, jeg kan bare ikke læse, jeg kan ikke læse nummer noget, kan jeg nok ikke finde ud af, fordi jeg kan ikke læse numrene. Den kan jeg læse, den er en 2009, så jeg kan lige lægge den deroppe. Den 2006 Pentium D915. Og det er en Pentium 4 fra 2004, 2,8 GHz, men jeg kan ikke sådan lige finde ud af numrene, hvilken nummer jeg skal kigge efter. Det kan jeg ikke lige finde ud af de der. Og det er en Pentium Dual Core, der i 5400, sådan en vil jeg kunne finde der. Det er en Pentium G2020 for 2010. Den er så den nye, en af den nyeste. Og det er sådan Pentium D915. Var der en af dem også her? Der var en af dem her.
Yes, jeg må lige starte med at skrive de fem op her. De der fem, så 06 copyright 06 09. Jeg må lige skrive dem op her. Og vi slot jer sådan ting. Så må jeg lægge dem, når de har skrevet op, så må jeg lægge dem tilbage her til sådan på den måde måske. Så lad os skrive, alt det ned her. Yes, Intel Pentium. Dual Core E5400 fra 2006. Så skriver jeg lige den ned, så ryger den hernede. Jeg må så hellere lave en linje. En linje mellem linjerne. Problemet er, at jeg har svært ved at læse. Det er altså virkelig... Det er en Intel. Intel Pentium. Pentium D. 915. Jeg skal måske også lige skrive 2,8 GHz, sådan lige 2,8. Det glemte, jeg må lige skrive mange GHz det på, det hjælper mig jo, og når jeg kan se, så jeg kan se den rigtige. Den er 2,7 GHz, den anden her, 2,7. Det skal jeg lige huske at skrive på. Og også en Pentium D. Pentium D 915. 2,8 GHz. Altså den er med en til den anden. Altså først og fremmest skal jeg nødt til at skrive ned, så jeg har dem. Og så skal jeg kigge på den der list of Intel. Jeg tror ikke, jeg overgår det i aften. Men der er så også det for tidligt at gå i seng nu. Og det er den fra 2010, så er vi på 2009 her. Intel Pentium G640 2,8 fra 2009. Det er sådan en Intel Pentium G2020. G 2,9 GHz fra 2010. Der er så fem der.
Så der er den der liste her, men jeg synes, at jeg skal tage et nyt stykke papir. Jeg kan også bare lægge, nej, der er flere. Der er de der, jeg ikke kan finde ud af, hvad jeg er for noget. Ej, det er en Pentium. Må jeg prøve at skrive noget på det der står der? Så. Jamen, det er bare en Pentium 4 der. Det er en Pentium 4 fra 2001, jo. Det er en ægte Pentium 4, som er 20 år gammel. Pentium 4. 2,53. Det er ikke sikkert, de har numre på den måde. Det er fra 2001. Så står der noget med SL. SLX. Nej, SL. 6S2. Kan du skrive det nummer ned, jo? Nej, det er den. Jeg tror, det er en ægte. Fra 2000, ikke? Denne her, der står Intel 01 Pentium 4, 2,53 GHz, så står der noget med SL6S2. Det er en ægte Pentium 4, den er altså gammel og 21 år gammel. Så dem er der. Den er så fra 2004, denne her. Ja, det er også bare en Pentium 4 fra 2004. Pentium 4. 3,0 GHz. 3,00. Fra 2004, så den er også gammel, den er 18 år gammel. Så står der SL7PU, jeg tror ikke det er noget, bare lad os skrive det op, SL7PU. Så jeg tror ikke de har nogle numre, de er delt op efter mange gigahertz. Det er en Pentium 4 også her. Den er så 2,8 GHz, de er bare delt op efter hastighed. De har ikke sådan nogen, de hedder bare Pentium 4 alle sammen, tror jeg, så efter hvor hurtigt de er. Det er 8,0 GHz fra 2004. Så står også SL 7PR. Om det har nogen betydning, det ved jeg ikke, så er det nok ikke sådan alle, jeg kan finde. Jo, jeg kan godt finde Pentium 4. Pentium 4, 2,8 GHz, sat fra omkring 2004-5 stykker, kan jeg nok finde på listen, jo. Det er den der. Det er så. Ja, det er den ældste. Det er en Pentium 4 fra 2001, 2,53. Så jeg tror bare, jeg vil lægge dem dernede for nu. Her, og så putte den liste ned i os. Lige for nu her. Fordi så lægger de samlet her også. Og så er der 20 Intel Pentium. Nej, 20 Intel CPU'er her. Der er så ikke nogen Pentium imellem der. Der er Intel Duo Core 2, og så er der de der Intel Core, de der første generation op til 12. generation. Der er selvfølgelig ikke nogen 12. generation. Og jeg tror, den nyeste er en 4. generation.
Så det er nemmere, jeg lige lægger mig op sådan nogenlunde.